Nu! Goddag. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har en lille tanke, den er, at vi skal kigge på noget lys. Vi skal kigge på lyshistorie, for jeg har rodet meget med lys for nylig. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg har styr på det nu. Jeg tænker, vi tager lige en kigger på historien. Bare for ligesom at have et eller andet, vi kan kigge på i dag. For hyggens skyld, du ved. Fordi jeg har faktisk haft en del forskellige typer lys igennem apparaturet. Og det er ikke småtingsafdelingen. Nej, det er det faktisk ikke. Jeg startede ud med almindelig lys fra vinduet. Almindelig lys fra lamper i huset. Så havde jeg nogle spotlamper til at lægge, som jeg så lavede sådan en træramme ud af her. Sådan. Den ser sådan her ud. Inden foran den, der er der noget papir. Og det papir, det gør simpelthen, at det, den her spot, der sidder herinde, toner ned. Det er det, den gør. Den toner ned for det. Så det er en af tingene, jeg har haft igennem maskineriet. Jeg har selv lavet den her kasse, og synes selv, det var mega fedt at lave det hele engelsk YouTube-klip omkring det. Hurra for mig. Eller noget. Der var noget at vise jer. Der var noget at lave. Så det var fedt. Gik jeg jo videre, og selvfølgelig gør man jo det. Og så tænkte jeg, jeg skal da have noget, når jeg er på tur, når jeg rejser rundt og sådan noget der. Og ja, der har jeg så den her. Jeg tror, nogen af jer har set den før. Hvis jeg kigger det over for nylig, så har jeg set den før. Det er bare smart. Helt op på 99 og så ned på 0 der. Jeg er enormt glad for den. Den har været med mig mange steder, og den har været virkelig brugbar. Jeg har været, den har jeg godt nok været glad med. Det må jeg aldrig tilstå. Den er god. Jeg kan lide den. Og den er nem at have med, fordi den ikke er særlig tyk. Så snart du piller batteriet af, så fylder den jo ingenting, vel? Og derfor har jeg haft den i tasken faktisk fra dag 1 af, da jeg købte den task og sådan videre. I det hele taget bare fra jeg har haft task. Gik jo hen og investerede i, hvad skal man kalde dem? Man skal jo kalde dem softboxes. Og der var allerede lys med til de her softboxes. Jeg har bare ikke, af en eller anden årsag havde jeg en idé om, de her pærer, der sidder i sådan nogle her, er smadderdyre. Har sådan en pære, jeg har en lidt en idé om, at det her det er nogle dyre pærer. Det er en ting, og en anden ting er, at de suger enormt meget strøm. Så jeg tænker altid, jeg tænker i LED. Og jeg kan se, at der også kommer de her LED-panels, så paneler og så videre. Så det vil sige, at det skulle være muligt at få skiftet sådan en her ud. Så jeg tænkte, det prøver jeg lige. Jeg købte den her sammen med den, der kommer nu. Den der. Sådan en softbox her, ikke? Det er en gammel ting, og der monterede jeg jo så sådan en, i stedet for de der trærammer og træting der, så prøvede jeg så at montere den her på. Så jeg har sådan en fætter her til at sidde her på, den går så igennem det her. Og det er en okay en, det er ikke fordi den er dårlig, slet ikke det. Men det er bare ikke optimalt, det er det ikke. Og jeg har prøvet mig frem, og jeg har prøvet mig frem, og jeg har prøvet mig frem, og jeg har ikke givet op. Jeg synes, jeg har givet mange chancer, jeg har gjort mange ting. Vi har været rundt omkring, har vi. Det har vi altså. Jeg har noget mere i forhold til lys, lige 2 sekunder. Jeg har noget mere i forhold til lys, og det er simpelthen, jeg har jo også købt nogle andre typer belysning, som var flytbar, som jeg kunne bruge. Det her det er sådan set en værkstedslampe, fordi den har magneter her, og den stod på kassen, den var designet til alt muligt andet. Og den kan godt bruges, den kan bruges til at lyse op. Og den kan splittes i 2. Så vi siger så, hey, hvad har du så? Så har du lige pludselig, det er meget smart, det der var. Wow, det er ikke smart. Eller noget, det er måske slet ikke smart. Men der kan også tones ned for den. Jeg fyrer den ikke over i hovedet på jer, fordi jeg ønsker ikke at blinde jer med en højst nødvendig. Det er jo sådan lidt synd for jer, at det bare skal gå ud over jer, jeg sidder her og fjoller. Men sådan en købte jeg op på et tidspunkt. Og den har jeg også brugt en del gange, og brugt den forskellige steder, og enten som baggrundslys, eller et eller andet i den stil. Altså, den fungerer jo godt. Den gør tingene. Den lyser. Gardash. Det er fedt. Her har vi mere. Jo, så har jeg købt en dennes masse af dem her, og forsøgt at plante dem her ind i loftet. Forsøgt at lave noget forskellige studielys af sådan nogle her, og det gik bare ikke ed. Hvorfor? Fordi der var alt for mange forskellige lumetyper, og alt for mange forskellige kelvintyper. Så til sidst så stod jeg bare med, eller var det, nej, lum fra 720 til den anden, det var lum eller sådan en eller anden 2000, og så havde jeg en ned på 720. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, for kelvin og lum, det er 2 vidt forskellige ting. Lum, det er jo meget lys, du får, og kelvin, det er farven eller temperaturen i lyset. Så
det var sådan set en af de ting, eller rettere sagt mange af de ting, jeg har haft op i loftet herinde. Sat det op og pillet det ned, og sat det op og pillet det ned igen, fordi der var alt for meget lys herinde, og alligevel så gav det ikke, så gav det ingen mening. Det lyste ikke de rigtige steder, det lyste ikke den rigtige vej, den rigtige retning. Samtidig med det har jeg så for nylig har jeg investeret nogle batterier til dem her, som jeg engang købte for længe siden, fordi de kunne jo køre på, skulle lige se her. Jeg købte sådan nogle her. De kostede faktisk, jeg tror, 48 kroner eller sådan noget. Jeg har bare gået og troet, at de ville koste mig 300-400-500 kroner stykker eller sådan noget. Det var helt vanvittigt. Det var et fund. Det var fund til de penge. Derimod, så kan du tage den her, så kan du lige åbne her. Så kan du også have ganske almindelige AA-batterier herinde i. Og AA-batterier, jamen det er da smart, det er da. Men så er lige mange, der skulle bruges. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det vil sige, så 6 batterier for at lyse. Og hvor lang tid de lever, det ved jeg ikke. Den her, den kan jeg gå hen og lade op igen. Og så kan jeg bare, altså den er jo lige så god som den anden faktisk, for at sige det pænt. Nu skal jeg lige se, ja. Og så lyser vi lige den i bordet her. Faktisk lidt bedre. Lidt skarpere, lad os sige det sådan, den er skarpere og rå. Så jeg har købt 2 batterier, haft dem her til at ligge et stykke tid, og ikke rigtig få dem brugt, fordi jeg vil ikke til at købe tossig mange batterier, og bare smide batterier ud konstant osv. Jeg gad heller ikke køre rundt med de der små AA-batterier genopladelige. Fordi hvis jeg nu ikke fik dem brugt osv., Dem her har jeg så 3 af, så kan jeg bruge bare til én lampe for eksempel. Så kan jeg få et fint lys ud af det. Og nu så jeg lige selv, hvor skarp den var, ikke også? Det er faktisk lidt imponerende, hvad man egentlig lige kan. Og det, det liker vi lige ind på facen. Yes, nemlig. Så har jeg gjort noget for nylig, hvor jeg tog nogle af alle de lamper op fra loftet. Så tænkte jeg, hvad kan vi gøre ved dem? Vi kan prøve at genbruge dem. Det gør vi så. Hvordan gør vi det? Jo. Der var en, der fortalte mig bagpapir. Så tænkte jeg, bagpapir, det er bare... What? Så jeg har lige pt, så tror jeg, jeg har 2 af den her type til at sidde og lyse mig lige i masken. De hedder 3000 Kelvin 750 Lum. Og der er lagt bagpapir henover. Som man kalder det på engelsk, diffuser. Og så sidder de simpelthen bare og lyser sådan her. Nu har jeg prøvet så meget forskelligt med det her lys her. Og tænkt, jeg er ved at give op. Jeg synes ikke, jeg rammer den farve, jeg gerne vil have. Jeg synes ikke, jeg rammer det, jeg gerne vil ramme med alle de her forskellige forsøg. Og jeg har hele tiden forsøgt at holde det på et lavt budget, et lavt niveau, hvor jeg ligesom tænkte, det her, det fungerer. Jeg kan bruge det. Jeg kan bruge det. Og det kunne jeg. Det kan jeg. Det har jeg gjort. Men det er bare så forskelligt farvet, alt efter, hvordan lyset det står. Alt efter, hvordan har jeg rykket lidt på den der, har jeg rykket lidt på den der. Så falder lyset forskelligt, og I kan også se, at der falder nogle kraftige skygger lige i øjeblikket, ikke? Og så sidder jeg sådan og tænker lidt, men sænker det egentlig niveauet på mine? Ja, yeah. Ja, det gør det. Godt. Så her den anden dag, der sidder jeg inde på nettet, og jeg tuller rundt. Og så får jeg øje på noget, som jeg engang har hørt en, han sagde, han gav, var det 1049 kroner for. Det er 3 lamper med softbox. Jeg tænker, det er den nemme løgn. Jeg har fandt dem til 799. Og nu tager jeg ikke kassen op, fordi den er fyldt med reklamer på alle sider. Så jeg åbner den bare. Men det er 3 softboxe. Så skulle der forhåbentlig også gerne være nogle pærer deri. 3 pærer. Og der skulle også gerne være 3 stativer. Det er jeg lidt spændt på. Jeg trækker den lige herover ind. Fordi skal jeg være helt ærlig, så ville jeg faktisk have kørt med de her 3 her for en stund. Altså der er 2 af den her og 1 af den her. Så skulle det her være sådan en form for baggrundslys. Og så det her, det skulle være forgrundslys. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, fordi der er forskellige indstillinger på dem. Og når du bare skal dreje en knap, så skal du bare sige, jamen det er sådan cirka, giver de så den samme mængde strøm, eller samme mængde lys, eller samme mængde et eller andet. Det kunne jeg have gjort med den her oven, fordi den har det her fine display. Kan I se det? Så det der fine display, der sidder her, det ved jeg ikke, om I kunne se, eller om det flimmer, eller flikker, eller hvad det egentlig gør det. Men det fortæller, hvor meget lys den her, den kaster ud. Så det er faktisk mega eminent, smart og alt muligt. Det gør de her, ikke? Der er en knap, den ruller, bum, så er der lys. Så kan du skrue den helt op, så kan du skrue lidt ned, så kan du skrue lidt mere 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 ned, og så er du sluk. Aner ikke, hvor meget eller hvor lidt. Jeg ved ikke, om man kan tælle de her takker herude. Jeg vil ikke begynde at kaste mig ud i hvert fald. Den her oven, der er tal på digital display her omme bagved, der fortæller, hvor meget lys der er. Jeg synes, det var en god idé. Jeg har fundet en saks til formålet, og jeg har en kasse her. 799 kroner for noget, som jeg engang har hørt, kostede 1049. Så jeg tænker, at det kan da godt betale sig et eller andet sted. Og lige overveje den investering her. Nu skal jeg lige se, om der så er spækket til med reklamer her, alverdens steder eller ej. Sådan der. Der var lige en pose åbenbart til at have hele skidtøjet i. Og der er heller ingen reklamer på, så det er fint. Det kan vi godt lide. Det er dejligt. Super. Godt.
Og der er reklame på den der, så der ryger lige derovre. Lad os se. Der var ingen reklame. Godt. Super. Der var en lang kasse. Der var sådan en, sådan en, sådan en mere. Nu er det selvfølgelig hvid, så det bouncer af jo. Det er noget værre skidt jo. Men sådan det. Der skulle formentlig gerne være en pære her i. Ja, det er også. Lige sådan en pære der. Og nu lavede jeg så lige papirsnit, eller hvad? Var jeg så uheldig? Natur. Tror jeg ikke. Tror jeg slipper. Den lød mærkeligt, som om den måske var gået lidt i stykker eller fået slag eller et eller andet. Sådan der. Hvad djævlen er det så? Ja, det ved jeg faktisk heller ikke. Spændende. Lad os få kigget nærmere på det. Væk med den. Nej. Det var en papkasse. Og så er der simpelthen lige en papy herinde i. Med en diffuser, som man kalder den. Så har jeg simpelthen lige lagt sådan et lille stof over. Ah, hvor hyggeligt. Og så er det bare, okay, det er bare at trykke den her tilbage. Put, put. Så kan vi selvfølgelig lige ramme ned over sokken der på pæren, selvfølgelig. Det gjorde vi ikke der. Det er nok ikke noget, man skal rejse rundt med at gøre for mig i det her, fordi... Er det magnetisme? Hvad filen er for noget? Sådan der. Nej, der var ikke magnetisme. Det var bare lidt modstandsstykke. Det stykke. Modstandsstykket. Hvad er det for noget? Super! Der er en softboard. Da-da-da-da-da-da-da. Og der er simpelthen lige en ledning og en on and off knap på. Sådan. Smart, smart. Så har vi en pære, vi skal have i. Skal vi lige tage den der, vi hørte den mærkelige raslende lyd fra? Det synes jeg, vi skulle. Så vi lige kan få se, om der faktisk er en raslende årsag til, at den er raslet sådan der, som den gør. Fordi det er ret ubehageligt, ikke? Okay. Hold op, det er en ordentlig mobbedreng af en pære. Er du da vanvittig, mand? Jeg er godt nok meget spændt på at se, om det er en LED eller om det. Fordi det virker, når du kigger hernede fra, så en 45 watts pære, 5500 kelvin. Ingen tvivl om, det er da døn Kina. Nå, lad os lige prøve at se, jeg tager den lige her uden for skærmen, tror jeg. Hold da op. Ej. Det er en pæn kulør, den der, var. Hovedsagen det er, pæren virker, og det er jo det, Brian han var allermest spændt på, faktisk, for at sige det mildt. Fordi den er raslet og ringelt og ring. Der er sådan en bitte diffuser her, vi kan putte på. Quick release, quick open. Det var godt nok et tyndt stykke stof i forhold til, hvad jeg havde regnet med. Nå, det kan vi selvfølgelig gøre heroppe på bordet, så jeg kan se det. Vi skal se, der er nogle klistermærke, det hedder det ikke. Der er velcro her, og der er velcro i siden af den her kasse også. Det er nok måden at... Nej, der er... Ej, de har alligevel ikke sparet på velcroen. Der er velcro på alle fire sider, ser jeg lige. Sådan der. Sådan der. Og papkasse. Og væk. Har vi samlet en? Så spørgsmålet, skal den ligge lige der? Skal den ligge lige der? Det ved jeg ikke, om den skal. Jeg kommer lige herned igen. Og så skal jeg lige se, hvad det store er for noget her. Ah, shit. Jeg siger bare, som om jeg ved, hvad det er. Det gør jeg ikke. Jeg har ikke den fjerneste idé om det. Vi giver den gas, og vi prøver os frem. Nå. Okay. Ej, det var da faktisk lidt fantastisk. Er det virkelig, hvad Brian han tror, det er? Så har du en... Sådan en pose til at putte sandsække i her, sådan så du kan holde balance. Jamen sanden da, ej. Så har du nemlig lige sådan en herude i enden her. Nu skal vi lige se, om vi kan få øje på mig igen. Jeg tager lige den her lægger ned. Nu har vi set, at jeg puttede hen på den. Det er så godt, vi lige har set det. Så har du her, så har du den her. Hvor stærk den her den så er, det ved jeg så ikke. Men, bup, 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 svup. Og så skal du simpelthen bare sand i dem her. Det er da smart, hva'? Så har du lige sådan en boomstang her. Eller teleskop. Teleskopstang kan man nok kalde den. Den der faldt på gulvet før og sagde bang, bang, badam, bang. Det er simpelthen sådan en her. Jamen hvad er det, Brian? Det er en, du tager og sætter ned over. Så er lige et nyt stativ her. Swing. Og væk med dig. Og så tager vi lige sådan en her. Væk med dig. Sådan nogle her, dem har jeg allerede et par stykker af huset i forvejen. Altid rart at have nogle flere. Man kan bruge sig rigeligt der. Så det her, det faktisk er. Nu skal vi lige se, hvad gør vi for, at I kan følge med. Så gør vi... Tror jeg, vi gør sådan her. Og så kører vi den her en squeeze op. Ikke for meget. Fordi så er der virkelig noget, den kan holde fast i. Sådan her, løsne. For ellers så bliver det sådan noget wacky one noget. Så vi skal ikke trække den for langt ud. Så bliver det sådan noget øve noget. Så hvis vi kører den her til, tænker jeg... Så er det nok godt. Så tager man den her.
skal lige se, hvordan gør vi det? Så gør vi sådan der. Der er nemlig flere indgangsvinkler på den her, kan jeg se. Det er simpelthen så smart. Så der er ikke en, man ikke kan sætte den fast på. Så man simpelthen tager den helt herfra og så bare kører nedad. Ja. Sådan der. Så kan man spænde den her. Ikke sådan der. Heller ikke sådan der. Man kan også bare sætte den her i enden og sætte den sådan der. Hold op, mand. Der er så mange muligheder med den her. Og det kan I selvfølgelig ikke se. Vi kører lige den her bund. Og så kører vi lige den her ned også. Der med den. Sådan. Så kan vi se noget. Se den her. Den kan køre på den store her, brugt sådan der ind der, så har du den til at sidde der. Du kan også køre, nu skal jeg se om jeg kan finde den, den der, det er den bitte tynde her, så kan man stramme den til. Og det tror jeg nok man gør. Så tager vi den her køre på, helt der, sådan, og så skruer vi den til der, så sidder den jo fint der. Det var det jeg mente, det var sådan det var, og det var det jeg mente. Så tager vi den der, så kører vi den her, og så spænder vi den. Vi kan selvfølgelig lige udvide den lidt, sådan, så vi kan få kørt den her stang igennem. Piller lige vores sandsæk af igen. Og så kører vi den her igennem. Så kan man så vælge at trække den lidt længere tilbage, sådan der. Whoopty. Kan I se det? Kan I se det der? Sådan. Så tager man så den her på, som balance med sand herude, til dig. Der er sådan lige ikke er klar over det. Det her, det hedder en sandsæk, eller kontravægtpose. Og hvis det er, at du ikke lige er klar over det, så er det fjollet at putte sand herinde i, selvfølgelig. Fordi hvis den nu skulle ryge på gulvet, og det velcro der, det går op, og så siger bare sand ud over det hele. Så er det en rigtig god idé at lige have sådan en pose her, der måske passer i størrelsen der. Ja, det gør den, der sørger mig oven i købet. Det var da helt heldigt. Nu er det ikke, fordi jeg skal sidde og reklamere for det her. Vel, selvfølgelig gør jeg ikke det. Men man kan jo så lige tage så går vi sådan der. Så passer den, så fylder man den op med sand, så kan man så dække den til med en mere af dem der. Så har der, så er der sand dækket ind i den der, og så i en pose. Så tænker jeg, så burde det jo være nok, ikke? Og så kan man altid gøre akkurat det samme over den anden. Så har man styr på sit sand, så falder det ikke ud nogen steder. Men de her dobbeltlukkende pose her, de er altså lidt smart. Og de passer lige til formålet her. 0,4 liter, den her pose, og den passer de størrelsen, kunne jeg se, udefra. Det vil jeg bruge, og så vil jeg faktisk bruge to på én gang, tror jeg. Så vil jeg vende den ene om med hovedet nedad, og den anden med hovedet opad. Og så vil jeg stoppe den ned i den der. Så har jeg i hvert fald dækket ind. Så det er det, jeg vil gøre. 4 poser af den her. Sand i. Og så ned i den her. Så har jeg en kontravægt. Kort info. Værsgo til dig. Fra mig. Fra mig til dig. Woohoo! Så er jeg smut igen. Sandsækken herude med sand i. Du har den her stang her, og den kan du så også køre op i forskellige højder. Sådan. Og så kan du så have lyset til at hænge heroppe. Og så lys ned på dig. Så er det jo så med at få den der til at balancere et eller andet sted med sandsæk og alt muligt andet, sådan så at pæren ikke vælter ned og smadrer i gulvet for eksempel. Men en ting, der er vigtig i det her, det er, når du har sådan en her til at stikke så langt herud, som du har her, så drejer man. Så drejer man sådan så det her, sådan så det der ben, jeg har frem mod jer, det er jeg slået ned i bordet i kassen der, ikke? At det holder under pinden her på vejen ud, fordi så er den med til at støtte, at vi ikke tilte forover. Så det er faktisk det. Det går nok spændende det her. Jeg er spændt på at se, hvor godt lys det giver det her. Nu tager jeg selvfølgelig ikke lige sådan en her og smider på der, fordi der skal noget sand i den sandsæk der. Det skal der godt nok. Der skal noget sand i sandsæk. Ellers så kan jeg gå ud og fylde med skruer. Men den har nok en belastningstingest et eller andet sted, så man skal heller ikke bare give gas. Det var faktisk meget der samlet sådan en der. Jeg ved ikke, gider I se en mere? I får lige en mere. I er så heldige. I er så glade. Jeg kan se det på jer. Tak fordi I gad at kigge ind. Vi ser om I kan gøre det. Der var lige sådan en lampe der sat på plads der. Så har vi en pære og sådan noget der. Vi tager lige en ting ad gangen nu. Nu sætter farten på. Det er så ikke noget man kunne finde på at pakke ud og pakke op og pakke ned og pakke ud og pakke op og pakke ned, for det tror jeg simpelthen ikke, det kan det ikke holde til. Det er det ikke designet til. Men stå i et studie fast, det tror jeg sagtens det kan, så det har jeg sådan set tænkt mig, det var det skulle. Og hvis jeg endelig skulle bruge det inde i stuen, så flytter jeg det bare derind, jo. Swoopty, så var der lige sådan en. Se, den gik noget stærkere, nu har jeg så også lært at mangulere med den. Lige smid den ned på gulvet også. Og så har vi den der. Ui, ja. Farvel. Og den der, ud med jer, farvel. Og så har vi den der, ud med jer, farvel. Farvel.
Det gik ikke helt farvel. Og farvel. Og farvel. Jeg kan ikke finde ud af, om det her det er LED kørt igennem noget, der skulle minde om en pære, og så giver det der, fordi når du kigger her, 45 watt, den giver en voldsom lysmængde, synes jeg godt nok, i forhold til min kulørte lamper, skulle jeg sige, men det er det sådan set ikke, mine andre lamper. Swup. Og der var med det, så tager vi sådan en her. Og så kører vi simpelthen lige en pære ind i den. Sådan der. Så kører vi den her på. Lad nu være med at dumme dig. For at se hvad den er. Så tager vi den der. Og kører på. Og fra. Og nye. Prøv lige. De sidste gange kørte jeg den lige fra op. Det gik jo møg mere smoothie. Og så den sidste her. Smoothie. Sådan, og opfra, og ni. Sådan der. Jeg tager lige hurtigt og knalder sådan et par stykker her på bierne. Oh, hvor er du sjov, når du siger sådan noget? Ja, jeg ved det godt. Oh, det er jul, mand. Og det er så uden for jeres øjenhøjde, kan jeg så se. Spørgsmålet, hvordan skal sådan en vende? Den skal vel et eller andet sted vende. Nu glæder jeg mig lidt til at prøve grøn skærm af en skønne dag. Den næste, den prøver lige at lave så højt, så jeg kan se det. Jamen, han er født ninja nede. Og født ninja. Ej! Ikke sådan lige umiddelbart, nej. Jeg sagde lige, jeg prøver lige at være lidt mere ninja den her gang. Så vi gør lige sådan her, og så gør vi sådan her, så den der, den er fin. Så tager vi den her og kører på. Så har vi jo på hjemme lavet en mere. Jamen for at sige, hvordan var det godt. Det er uden godt, det er jo kaldt ualmindeligt godt. Med ualmindeligt på. Så det var mig. Nyt lys i studiet. Spændt på at se, hvordan det kommer til at tage sig ud. Og hvor det skal stå henne, men det skal vel stå. Så det ligesom kan gøre noget godt for videoen. Det der trepunktslys der, det bliver nok lidt svært herinde, fordi jeg vil gerne have en til at stå derovre, jeg vil gerne have en til at stå bag jer. Og så, ellers skal den stå derude, så skal jeg have en til at hænge her ind over et eller andet sted, men der kommer også så meget andet ovenlys, og jeg vil heller ikke have den til at hænge ind foran rekvisitterne, så det er også sådan lidt... Men jeg tror, det var alt for denne gang. Rettet sagt, det ved jeg. Det var alt for den her gang. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn, det var Brian. Du har været på Den Danske Brumbasse. Min kanal. Hold den flyvende. Jeg har en lille tanke i dag. Det hedder viskæb. Det hedder ikke Jeg skulle bare se om stabiliseringen og der var styr på det. Det var det. Så er nogen herude. Den her for eksempel, den er på 4000 Kelvin. Og hvad er lumen på den her? Den er... Det siger den faktisk ikke engang. Det var da lige mystisk. Jeg læser det på hovedet lige, og giv mig lige 2 sekunder. Nå, 4000 på den her. Jeg har en anden en, der hedder 4000. Men det er ikke samme Kelvin-type. Så 4000 er lidt over det kolde. Ja, 4000 er over det kolde. Ja, det gider jeg slet ikke. Nej. Kelvin, det er en ting. Lun, det er jo meget lys, du får. Og så er der en farveskala inden for den her Kelvin. Og hvor kold og hvor varm lyset det er. Lad os lige prøve at kigge ind igen. Lad os bare lige prøve at få sjov skyld at kigge ind igen. Det kan vi så. Au, for... Sådan der, tak. Det gør det altså ikke for de der, de andre. Det synes jeg ikke, jeg har bemærket i hvert fald. På deres videoer. 3000. Nej, slutter. 3000. Nej. Der er mit lys derude et eller andet sted. Det kan da godt være, at tage fejl. Den her, den er til at spænde den der, justere den der med. Den her, det er sådan der. Ja, selvfølgelig er det sådan, det hænger sammen, Brian. Det er sådan, det hænger sammen. Det vidste du godt. Tænk dig bare ikke om. Nej, det er fuldstændig korrekt. Sådan er Chris. Tror jeg nok, vi gør. Det vil den ikke. Den vil ikke samarbejde. Vil den så samarbejde hernede? Nej, det vil den nok heller ikke. Nej. Det vil den heller ikke. Vi skal have den igennem der. Så vi skal lige have løsnet lidt mere.
Det er simpelthen, den skal kunne tage forskellige tykkelser, kan jeg se. Men nu har man ikke været så super smart, og så lige skærer den her helt, helt rundt, den her pind, jeg sidder med her. Så der kommer lige nogle slidmærker og sådan noget, men det er også lidt billigere, når det hedder 700, og den anden en køber det til 1200, eller 1040. Der er lyden igen. Så kører vi. Så har du simpelthen... Mit navn er Brian, og du var landet, eller du har været på den danske flyvende brumbasse. Se, hvor roligt du har lavet, Brian. Det var da træls, hva'? Hvem skal så rydde det op nu, synes du? Der er vist ikke andre til det end ham selv. Det må jeg jo komme i gang med.